Det er det, politiet er muligvis præcise, men hvor præcise er de andre her? Hvis man har været til julefrokost, og man har fået nok af de våde varer indenfor og tænker, jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan køre hjem, jeg napper lige en selvtester. Hvor godt virker de så egentlig? Det er det, vi skal teste her til morgen, og det er derfor, David og Jakob, godmorgen til jer, godmorgen. At David Gullager, vores faste gadget-ekspert, har sat sin praktikant Jakob til at drikke bajer her for morgenstunden. Og Jakob, du har allerede drukket en øl, du skal snart i gang med nummer to, og vi har fået testet lidt forskellige af de her alkohol. Hvordan har du forberedt dig, Jakob, til morgen her? Jeg har været til bryllup hele weekenden, så jeg er i god træning. Du har drukket heftigt inden. Det er rigtig godt gået. Jeg håber ikke, det kommer til at virke noget på alkoholmeteret, David. Det skulle det ikke, vel? Nej, det burde det ikke gøre. Hvad er det for nogle gadgets, vi skal se på i dag? Jamen, det er tre, som man kan købe på nettet. I hver sit prisleje, man vil sige. Og så er der altså den helt store. Det er politiets egen. Den vil I høre om nede fra de herrer, yes. og den kan man ikke selv købe? Det kan man ikke selv købe, det er politiets egen. Hvad er det for en prisklasse, vi er ude i? Jamen det er faktisk en meget, meget bred prisklasse, hvor man kan købe en enkelt tester, som man kan købe for 20 kroner i superbrugsen. Det vil jeg så sige, det skal man så ikke gøre, for det viser overhovedet ikke noget. Og ellers er det altså for 500 kroner, 1500 kroner og 2500. Så der er altså et bredt spektrum, og mange penge, man også skal smide afsted på. Lidt ekstra gejl, som det her. Og det vi gør i dag, det er, at vi tester alle tre, og så prøver vi med den præcise politiets at teste efter, hvilke nogle af dem, der nu er mest præcise. Jakob har drukket en øl, og du har faktisk allerede testet de tre, vi har her. Ja, jamen vi har skrevet lidt op på dem, og som vi ser, altså det her det er en helt billig til 500 kroner. Ja. Og den viste altså 0,14. Ja. Og det, om det er 100% præcis, det vil jeg sige, det tror jeg jo. Jeg tror slet ikke på den her, men det kommer også ind på senere, for du kan se de to andre her. De viser altså, den her vil slet ikke vise, der var noget, hvis den er under 0,2, og Lifeguard siger også 0. Så skal vi have testet politiet for at teste efter, hvordan det ser ud. Det skal vi have gjort med det samme, så vi kan nå lige at holde de resultater mod hinanden. Vi tester altså Jakobs promille 0,00. Yes. Så det vil sige, indtil videre, så er det 0,00. Jakob, du skal have åbnet en øl mere. Så du er klar. Vi skal hen over morgenen bevæge os ned ad denne her vej, der står foran dig, de grønne flaskers morgen, hvor vi skal se, hvor langt vi kan nå, før at de her altså melder, du skal ikke køre bil. Vi vender tilbage til jer en lille smule senere, og Mikkel, du kan fortælle om, hvad der kommer efter nyheden. Godmorgen og velkommen tilbage denne mandag morgen. Hvor nogen har taget godt og vel hul på ugen allerede, må man sige. Fordi hvis man lige kigger herop, der står David jo, vores faste gadgets-ekspert, og han har taget sin praktikant Jakob med. Og Jakob, du er blevet sat til at drikke nogle bajer. Hvordan er det at drikke så tidligt om morgenen? Det fungerer meget fint. Og hvad er du op på nu? Jeg har drukket 4 øl nu. Og vi skal have testet, hvordan promillen så ser ud, når man bruger de her alkometer, som man selv køber. For det er det, vi skal teste den her morgen med vores gadget-ekspert David Gullager. David har også for, at vi kan gøre det videnskabeligt fuldstændig korrekt, fået fat i en af politiets alkometre, som jo ifølge en af de politimænd, vi havde besøgt af tidligere i morges, er susen præcis. Helt præcist. Så nu må vi se, hvordan de lever op til testen. Ja. Er de præcise, eller er de ikke? Ja, vi er altså i gang med at få testet præcis, hvor meget man kan drikke. Og det er der nogen, der godt vil hjælpe med at finde ud af, hvor meget kan man drikke, inden man kan køre bil. Så kan man købe sådan en alkometer på nettet, og så kan man altså teste sin alkoholprocent eller promilleprocent angiveligt. Men spændende at se, om det virker. Det er spændende at se, hvor gode de her lige præcis er. David Gullager, du er gadget-ekspert og skal guide os ud i de her. Jakob, du er forsøgskanin. Ja. Du har været i gang med at drikke fra morgenstunden, og vi har snydt lidt og fundet ud af, hvad det er, der allerede nu er din alkoholprocent med de her tre forskellige. Men lige inden vi afsøger det, David, hvad er det, der man skal passe på med de her? Hvad er det, man skal være opmærksom på med de her alkoholmålere? Jamen det er jo klart, at når vi snakker om alkohol, så er der jo der er nogle procenter, der ligesom skal rundt i kroppen. Det vil sige, at hvis man tager en øl, og så bruger en af de alkoholmålere lige efter, så får man slet ikke den alkoholprocent, der er. Der skal gå minimum et kvarter, og politiet siger også, at man kan faktisk godt bruge, der kan godt gå længere tid, helt op til 2 timer, før ens procent rigtig kommer med, og derved kan måles. Så man skal ligesom, det går ikke bare at sætte sig ned i bilen efterfølgende, og når du har drukket 3 øl, så kører stedet. Ja, du har drukket 4 øl, og du virker ikke specielt fuld. Men kan du mærke de her 4 øl? Ja, det kan jeg godt. Jeg må godt se det på, om det er ja, du ved jo ikke, hvordan Jakob bliver, når han bliver fuld. Det er nok, at han bliver sådan ret stille. Det er meget afslappet. Altså, men, føler du selv, at du ville køre bil i den her tilstand? Nej, det vil jeg ikke. Nej. Jakob Grip? Lidt refleks er stående tilbage. Vi troede lige, vi kunne få ham der. Vi fik ham ikke på refleksen, men vi skal lige se, hvordan så det ud, David, ja, da I testede altså, det kan godt være, at Jakob føler sig fuld og ikke kan køre, men ifølge de her tre, man selv kan købe, der ligger den altså stadig under 0,5. Det, jeg skal også sige, det her det er jo så, altså, det er taget for en lille kvarter siden, inden vi gik i gang.
Så der kan være sket meget på det kvarter, hvor alkoholprocenten faktisk også stadig kan stige. Ikke? Og der er dog noget forskel. Det er der i hvert fald. Den helt billige er helt billig, er faktisk præcis ens med den helt dyre på 2.500. Og så er der den i midten til 1.500, som viser tæt på 0,5. Ja, det var 500 kroner, 1.500 og 2.500, og så har vi Kalorius. Den skal jo lige tændes og opvarmes, men ja, det er Kalorius. Hvad er det for en? Jamen altså, det er politiets, Lion hedder det som smart, og det er altså, jeg har fundet ud af nu, når jeg har haft den i hænderne, at politiet de har sådan en helt sådan oplevelse af at stå og puke, eller få se en, der puster, fordi prøv at se nu her. Hvis du puster. Puk. Puk. Udmær. Og så er der altså ikke noget med, at du får ikke med det samme. Du får sådan en stigende, så politiet kan stå der og sige, det her bliver spændende. Og vil sige derhjemme, hvis I vil sætte odds på. Har du prøvet at puste sådan en, Peter? Nej, jeg har ikke. Jo, det har jeg faktisk en gang i Sverige. Ja, så kommer alle historierne fra. Nej, aldrig nu. Nej. Den tæller stadig. Den ja, vi nærmer os på 0,278. Altså 0,28. Akkurat som den dyreste af dem og den billigste af dem siger. Ja. Det vil sige, Jakob, du må i princippet stadig køre, men det vil vi selvfølgelig ikke anbefale. Men vi vil gerne se, hvornår du egentlig rammer muren, hvis det er på rimelighedens grænse. Nej, hvad er der derovre tilbage? Der er en 8-0. Dave, skal vi ikke knappe en mere op til? Jo, jeg synes da godt, Jakob. Du kan da... Altså, jeg synes da godt for Jakob undervejs. Det er kontrolleret forsøg, det her, vil gerne sige. Så vi i hvert fald i gang. Man kan da sagt i USA, I skal ikke lave det her forsøg derhjemme. Nej, præcis. Tak fordi I kom. Ja, og vi vender tilbage til jer. Så skal jeg op og til Peter Tanef og til nogle andre herre oppe i køkkenet. Der er julestemning heroppe. Vi er i gang med at teste de her alkoholmeter, som man selv kan få fingrene i heroppe til julefrokosttid. Hvor langt er vi nået? Jamen ja, du har fået godt inden for vesten. Jeg får 7 øl. Og jeg har taget og kigget misundeligt på ham. Helt indenbordet der. Men også 200 lidt til det, ikke? Der skal jo nogle procenter på bordet her, så... Og det er der æder broderer mig kommet, skulle jeg lige sige. Det var lige farligt, det der. Men lige præcis, det er der altså kommet nu. Og næsten, fordi vi kan se, nu har vi målt det på gange, og vi ser den helt billige til 550 kroner. 0,5 præcist. Ja. Og så vidt jeg ved, så må man jo godt køre lige akkurat med 0,5 promille. Du vil stadig køre bil, Jakob. Så efter 7 øl. Jeg må stadig køre bil. Altså ifølge den billige, vil jeg mærke. Så det er også det her faktisk meget godt bevis på, at man skal altså ikke bare gå ud og købe noget på nettet. Og så tro, at når man så sidder der sammen i vennernes lag, eller skal være vittig eller noget, med en indkøbt alkoholmåler, fordi det viser bestemt ikke det rigtige. 0,5, 0,9 og 0, knap 0,7. Ja, og det er altså dem, du kan købe. Så ja. Skal vi prøve den politiet? Så skal vi jo teste med politiets blæser her. Vi skal have testet, for den er præcis, det fortalte politiet også tidligere på morgenen. Pust. Og så tæller den op. Så kører den. Tæller lidt hurtigere her. Den ved godt, den skal lidt opad, før den begynder. Men man kan måske også lige sige til de seere, der sidder derhjemme, at når nu vi har politiets dimsæt, altså hvis vi har haft en politibetjent i studiet, så ville han jo nok heller ikke have sagt, at det var en god idé at køre bil efter 4 øl, selvom den viser... Vi skal selvfølgelig understrege, at det var da omstændigheden en rigtig dårlig idé. I øvrigt sagde Jakob allerede efter 3-4 øl, at han kunne mærke det, så der vil man nok ikke køre. Og nu sker der noget her. Men jeg skal også hilse at sige, at han har fået lidt ind fra vesten. 0,63. 0,63. Så altså, vi bliver så meget klogere på de her forskellige, og jeg kan da godt huske lige at skulle indskærpe og sige, at du skal ikke køre herfra i bilen, Jakob. Eller på cykel, må man heller ikke gøre. Nej. Eller på cykel. David, du giver praktikanten et lift hjem, putter ham i seng efter. En god start på en mandag morgen. Jakob og David, tusind tak, fordi I var med os her til morgen. Og så bliver jeg altså nødt til endnu en gang at understrege, at det her, det var en test af alkometer. Det er ikke en test af, hvor meget man må drikke, før man kører osv. Reglerne gælder, uanset hvad man puster i, om det er den ene eller den anden. Og politiet sagde også, at promillen rent faktisk kan stige 2,5 time efter man har indtaget alkohol, så det er ikke noget med, nu er det fordampet efter et par timer. Det kan blive ved at stige i lang tid efter, så pas på.